meget længe siden, hvor der to næsehorn, der har forelsket sig i hinanden, og i det mørke Jylland. Knippe. Ja, nu må I gerne komme. Esmeralda! Bang! Min virker ikke. Hvad fanden, Helmut? Det skulle du nu i skrudt, du har givet mig. Hvad vil du gøre nu, hva'? Til bukserne ned? Eller, du skal bare tage bukserne ned lige meget hvad? Bukserne op igen! Nej, du skal gå sådan der hele dagen. Hallo, Olemode! Vent, jeg skal lige give det tilbage. Kender lige for. Jeg skal lige give det tilbage. Jo, men din kone er jo min Nu er vi slået hende os sammen. Eller omvendt, jeg kan sgu ikke huske det. Vi skal lige give den her til Tømmer Jens. Jens! Ja, det skulle da Robbie Downey Jr. To starter. Kan du ikke Det er Iron Man. Lav et lysvær til os. Kan det der? Lav et lysvær til os, der er et lysvær derovre. Lav et lysvær til os. Lav et til os. Vi skal jo i krig mod de kinderne. Vil du også have det? Jeg sagde ikke, der virkede! Kan du ikke? Jeg er totalt badass, man. Den virker ikke, mand. Okay. Hallo, Tony Stark. Hvis du lige tager din dragt. Det vil være meget fedt til at have en dragt. Nej, hvis du tager den her prinsessekål på, så redder vi dig i tårnen.